Hej, og hjertelig velkommen til Dark Crystal Podcast. Det her er en podcast, som sætter fokus på krop, sind og sjæl. Men også en podcast, hvor jeg vil dykke ned i spændende emner i den spirituelle verden, som har en særlig interesse for mig. Mit navn er Jennifer Dyr. Tak fordi du lytter med. Hej, og hjertelig velkommen til det allerførste afsnit i min nye podcast. Man siger nogle gange, at den første tit er den sværeste. Man skal lige i gang, og alting er nyt og udprøvet. Og sådan kan jeg mærke, at det også lidt føles for mig med det her. Men jeg håber, at det alligevel bliver en god oplevelse for både dig og mig. Det her er noget, jeg længe har villet, og nu kom modet så også endelig til, at jeg ville springe ud i det. Så nu må vi se, hvordan det hele lander. Det er jo nogle gange sådan, det er en gang imellem, at man er nødt til bare at hoppe og så håbe på det bedste. Men jeg håber alligevel, at du vil have lidt tålmodighed med mig her i det første afsnit. En god start er jo som regel, at man starter med at præsentere sig selv, så det vil jeg også gøre her. Mit navn er, som jeg også fortalte i introen, Jennifer Dyr. Til dagligt arbejder jeg som aromaterapeut i min egen klinik med navnet Dark Crystal Vix. Ved siden af min klinik, der arbejder jeg også som frivillig i en hjælpeorganisation som butiksmedarbejder og som digital markedsføringsmanager. Før jeg startede min egen klinik, der havde jeg arbejdet i flere år som butiksmedarbejder og fotograf i først en fotobutik og senere for et stort fotostudie i Midtjylland. Men i 2017 og så igen i 2020 endte jeg med at gå ned med en ordentlig omgang stress. Sammen med stressen, der fik jeg samtidig også en rigtig grim depression oveni, som fuldstændig endte med at slå benene væk under mig. Det gjorde, at jeg til sidst stod et sted, hvor jeg slet ikke kunne genkende eller mærke mig selv længere. Jeg vidste ikke, hvem jeg var, og jeg var heller ikke i stand til at kunne mærke mig selv eller min retningssans, som forsvandt fuldstændig i den periode. Det gjorde, at jeg rodede rigtig meget rundt i et års tid, der i 2021. Men i 2022 åbnede der sig pludselig nye muligheder for mig, da jeg pludselig fik kontakt med en god veninde, som fortalte mig om en uddannelse, hun var i gang med at tage, som hed Moderne Vølve. Hun rådede mig til at søge lidt på det og se, om det var noget for mig. Og der var et eller andet større inde i mig, som fortalte mig her, at det var den vej eller den retning, jeg skulle gå i. Så jeg valgte at springe ud i det. Jeg synes, det lød rigtig interessant, og det var noget med natur og magi. Og min veninde fortalte mig samtidig også, at det havde hjulpet hende i en lignende krise, som hun havde siddet i. Så jeg valgte at melde mig til og uddanne mig som moderne vølve. Uddannelsen tog på det her tidspunkt et år at tage og færdiggøre. Og inden jeg startede på uddannelsen, der vidste jeg slet ikke særlig meget om det. Jeg havde selvfølgelig en masse af de her fordomme, som jeg tror de fleste nok også sidder med over for de her ting. Men det viste sig at være noget meget andet end det, jeg havde forestillet mig. Og i løbet af uddannelsen, så fandt jeg pludselig også mig selv igen. Og jeg fandt ud af, at jeg var et helt andet sted i mit liv. Så det åbnede et helt nyt kapitel for mig. Jeg blev færdigudlært som moderne vølve i 2023. Og det var så her, jeg skulle til at finde ud af, i hvilken retning jeg så skulle med al min nye viden. Men især det her med naturens apotek, som jeg plejer at kalde det. Altså det her med urter og planter, der kan være helbredende eller lindre. Og det at dykke ned i gamle tekster om, hvordan man brugte jordens planter til healing før i tiden, det fandt jeg en meget stor glæde i. Jeg brugte derfor det næste år på at studere urter og planteolier og satte mig ind i massagens kunst. Og så i 2024
kunne jeg endelig starte og åbne min egen klinik. Nu kan jeg også lige få baggrunden for navnet, som jeg har kaldt min klinik. Det er egentlig en sammentrækning af et navn, som jeg har brugt i mange år i mit eget virke, og så et navn, som min mand har kaldt sig selv, dengang han var ung. Det skulle derfor også huske mig på, at jeg altid har støtten til de ting, jeg laver, og at vi, min mand og jeg, er sammen om det. Altså på den måde, at han støtter op omkring, at jeg har en lille klinik hjemme, hvorfra jeg kan hjælpe mennesker med smerter eller lindring. Nå, men så er der jo mange, som der så spørger mig, når jeg fortæller, at jeg er udlært vølve, hvad det så betyder. Og det vil jeg derfor også lige gå lidt dybere ned i at fortælle om nu. Oprindeligt, hvis vi skal gå helt tilbage i tiden, så levede vølver i vikingetiden. Det var vikingernes shamankvinder eller troldkvinder. Hvad vi ved om dem, så havde de en meget høj forståelse for naturen, som de fandt tegn og varsler i. De var også kendt for at kunne spå om fremtiden, og de havde en høj forståelse for magi, samt de kunne hente råd i åndeverdenen. Vølver havde en meget stor rolle at spille i forbindelse med helbredelse af syge, og de var højt respekterede kvinder i vikingetiden. Så det var fortidens vølver. Men hvad er det så i dag? I store snit, der vil jeg sige, at det er det samme. Der er dem, der mener, at vølver har et særligt kald, eller nogle særlige evner, som de særligt er født med. Men personligt, der har jeg en idé om, at alle mennesker bliver født med disse evner, men hvor de fleste bare aldrig lærer at bruge dem. Men det er selvfølgelig en snak til en helt anden dag. Der er mange i dagens Danmark, der lever som vølver i dag. Vi lever, som man gjorde i fortiden, med naturen. I hvert fald i så stort et udsnit, at vores moderne verden giver os lov til det. Vi finder også stadigvæk tegn eller forvarsler ned, som man kalder det, i naturen. Og vi har også stadig en tæt forbindelse til åndeverdenen. Men egentlig så er vi bare helt almindelige kvinder, som du kan møde i Føtex eller i Netto på dine indkøb. Vi har også helt almindelige familier og børn, der går i børnehaver og i skole, og vi lever langt hen ad vejen vores liv, lige som alle andre. Forskellen er måske, at naturen og årstiderne, eller årshjulet, som vi også gerne kalder det, er en form for vores religion. Vi ser naturen og moder jord, universet omkring os, som vores leder eller guide. I min uddannelse, der lærte jeg at lytte til naturens hvisken. Hvordan alting sender budskaber og råd, og hvordan jeg så kunne omsætte den vejledning til mit eget liv. Vølver tror også på at udføre magi. Det var sådan, det var før i tiden, og det er også stadigvæk sådan, det er i dag. Jeg kan selvfølgelig godt forstå, at for de fleste, der hører den del, der kommer man lidt til at tænke på det, man ser i en tegnefilm eller læser om i et eventyr. Men det er slet ikke sådan, magi fungerer i virkeligheden. Og fælles for langt de fleste, som arbejder med magi nu om dagen, der er en af de allervigtigste grundregler, vi har, at det aldrig må være til andet end til at gavne. Vi har simpelthen en grundregel, som bygger på en universel balance, om at alt hvad du giver, det vil komme tilbage til dig 3 gange. Så derfor er handlinger gjort i ondskab, misundelse eller i vrede også fuldstændig udelukket og noget, man aldrig vil gå ind i. For mange, som lever som vølve, der ligger det også meget dybt i os at hjælpe andre. Men det er vidt forskelligt og helt op til den enkelte, i hvilken retning man så vælger at gøre det. Det kan være som en form for rådgiver eller livscoach, altså en, der hjælper andre, når livet bider fra sig, og man har brug for råd eller ny retning. Det kan også være, som jeg selv,
med mit dybe ønske om at hjælpe folk af med smerter og ubehag med naturens egne ressourcer og planter. Og så er der også dem, der starter klinikker som clairvoyanter, og så igen dem, som der bare vælger at holde sig for sig selv og bruge deres evner på dem selv og deres familier og venner måske. Men det at være vølve er en livsstil. Det er derfor heller ikke noget, man bare kan tage i en uddannelse, og så vupti, så kan du træde ud som vølve. Det jeg lærte på min uddannelse, gjorde egentlig bare, at jeg fik redskaberne og viden til, at jeg kunne starte min egen proces. Men du stopper aldrig med at lære nyt, og du er også altid på en eller anden plan optaget af din egen udvikling, og hele tiden at holde dig i gang på en positiv og bæredygtig måde. Så det er derfor også frit stillet for den enkelte person eller vølve, i hvilken retning de gerne vil gå. Og der er derfor heller ikke 2 ens måder at være vølve på. Vi er lige så forskellige som alle med andre mennesker, med hver vores holdninger og perspektiv, men fælles for os alle, så har vi bare nogle grundprincipper, som vi lever under, samt at vi alle ser naturen som vores templer eller kirker, hvor vi finder trøst og klarhed. Så kommer vi til det næste emne, som jeg gerne vil tage op og snakke om i dette første afsnit af min podcast. Og det er, hvorfor jeg har valgt at lave en podcast, og hvad mit formål er med den, samt hvad du kan se frem til, hvis du vælger at følge mig i den. Som jeg allerede har været inde på, så ligger det meget, meget dybt i mig at kunne nå ud og hjælpe andre. Det gør jeg blandt andet via min klinik, hvor jeg jo hovedsageligt hjælper med fysiske smerter og healing. Men så har jeg derudover også i en lille årrække haft en Facebook-side til at kunne nå ud til folk med gode råd om alt lige fra gode teknikker til grounding, hvordan man arbejder med kroppens chakrapunkter, nyttige urter til forskellige helbredelsesproblemer. Samt for mig, der var det også meget vigtigt at bruge min Facebook-side som et sted, hvor jeg kunne dele ud af de ting, jeg lærte, når jeg lærte et eller andet nyt og spændende. Jeg startede min Facebook-side, mens jeg stadig var under oplæring som vølve. Det var en del af det materiale, vi fik ud, og vi blev rådet til at lave en side eller gruppe på Facebook alle sammen. Og det er noget, som jeg hen over årene har været rigtig glad for. Jeg mødte en masse virkelig skønne og fantastiske mennesker. Og nogle af dem kunne jeg også hjælpe, når de oplevede problemer i deres personlige liv, eller når livet gjorde ondt. Jeg kunne bruge min viden til at skabe glæde og omsorg for en lang række personer. Og jeg fik nye venner og bekendte, så på rigtig mange måder, der var det en god vej for mig at gå, mens jeg fandt ud af, i hvilken retning jeg skulle med mig selv og min udvikling som vølve. Men som tiden gik, kunne jeg også mærke, at min Facebook-side begyndte at tynge mig mere og mere. Som en tung kæde, som jeg hele tiden skulle bære rundt på. Problemet med Facebook ligger nemlig lidt i hele opbygningen bag den måde, det er bygget op på. På trods af at være et rigtig godt sted, hvor man kan nå ud til en hel masse mennesker, så skaber det samtidig også et behov eller en form for afhængighed af hele tiden at logge ind, hele tiden at tjekke, om der er sket noget nyt. Og for mig som administrator for en Facebook-side, at jeg hele tiden skulle præstere og kreere nye opslag, nye tekster og hele tiden tænke i nyt. Det gjorde, at jeg kom til et sted, hvor jeg aldrig rigtig kunne nå at grunde over de ting, jeg lærte, når jeg dykkede ned i et eller andet emne, der interesserede mig. Jeg levede i sådan en boble af konstant og hele tiden at tænke i det næste opslag. Gik jeg en tur i naturen og så en plante eller et dyr, så kom kameraet frem, og tankerne gik på, hvad det opslag, jeg kunne lave ud af det, så skulle være, i stedet for at nyde naturen, jeg gik i, og lytte til fuglene. Men samtidig så bygger Facebook også på, hvad jeg vil kalde for en mental besættelse,
hvor man som sideejer eller gruppeejer bliver voldsomt optaget af, hvor mange følgere du har, likes og de kommentarer, du får til dine opslag. Mere vil hurtigt have mere, og ingen likes eller kommentarer kan let føles som en stor fiasko. Jeg fik samtidig også svært ved at gå ned i de mennesker, jeg var sammen med, og være til stede i tankerne, når jeg var sammen med min familie og venner, men endnu værre, når jeg var sammen med en klient i min klinik. Så det var alt sammen noget, som i sidste ende endte med at være super skadeligt for mig, og som i sidste ende også kom til at kvæle min egen grounding i de ting, jeg gerne ville lave. Det kom til et punkt til sidst, hvor jeg kunne mærke, at jeg stod ved en skillevej mellem det at hjælpe andre over Facebook, og så mig selv og mit eget helbred og virke. Så i december 2025 kunne jeg mærke, at nu var det tid til at give slip på Facebook og gå en anden vej. Den vej blev denne her podcast, som jeg håber af hele mit hjerte kunne blive mit nye og forbedrede sted, hvor håber jeg kan nå ud som vejleder eller coach til dig, som har brug for råd eller vejledning til at få overblikket tilbage. Det, at jeg har denne podcast på min egen hjemmeside, gør nemlig også, at jeg kan skabe mit helt eget rum, præcis som jeg gerne vil have det. Her slipper jeg nemlig for det her tidspres om, at jeg skal præstere hver eneste dag. Og samtidig så kan jeg også skabe et rum, hvor at man kommer dybere ned i de ting og de emner, som jeg gerne vil snakke om. Og det tror jeg derfor også vil kunne give den her podcast en meget, meget dybere form, som vil blive bedre for både mig og dig, som der lytter med. Og det leder mig til det sidste spørgsmål, nemlig hvad vil du kunne se frem til, hvis du vælger at følge med i mine afsnit. Det, som jeg gerne vil bruge den her podcast til, er langt hen ad vejen det samme, som jeg lavede på min Facebook-side. Altså råd til, hvordan du kan lære at grounde i en presset eller stresset hverdag. Vi skal også snakke om urter, og hvordan du let selv kan lære at bruge naturens skattekammer på dit eget helbred. Nogle afsnit vil handle om, hvordan du kan få motivationen tilbage, for eksempel i et parforhold, der er begyndt at skrante, eller bare i en helt almindelig hverdagsproblematik, som jeg vil komme med rådgivning til, hvordan du kan få et nyt perspektiv på. Det er hovedsageligt det, som jeg gerne vil bruge den her podcast til, og jeg håber, at det er noget, du kunne finde på at følge med i. Alle udsendelser vil udover at være her på hjemmesiden, også komme op på min YouTube, hvor at du vil kunne følge mig, samt du vil kunne slå det til, så du får besked om det, hver gang et nyt afsnit udkommer. Hvis du har spørgsmål til noget, så er du selvfølgelig også meget velkommen til at sende mig en besked over mail. Her på hjemmesiden, der kan du finde en kontaktformular under kontakt, hvor du sender direkte til min mail. Så med det sagt, så håber jeg, at du fandt dette første afsnit spændende, og at du har lyst til at følge med i min podcast i fremtiden. Tusind tak for din tid og interesse.